Fejltrin af Maria Adolfsson. Indlæst af Tammy Øst for People's Press i 2020. 1. Allerede inden hun åbner øjnene, ved hun det. Det her er en fejl. Det her er en frygtelig fejl. Hun burde ligge i en anden seng. Hvilken som helst, bare ikke den her. De lette snork, der kommer fra den anden side af sengen, burde tilhøre en anden. Hvem som helst, bare ikke ham. Og hun er ikke i tvivl om, at hun må væk herfra. Hurtigt, inden han vågner. Forsigtigt og så lydløst som muligt slår Karen Eigen Hornby dynen til side og sætter sig op, uden at skele til den anden side af den brede seng. Hun lader blikket glide rundt i hotelværelset og registrerer trusserne og BH'en på gulvet ved siden af sine nøgne fødder. Kjolen og den grønne ruskensjakke i en bunke på sofabordet, og håndtasken, som ligger smidt i en lænestol. Længere væk får hun øje på sine sneakers, der stikker frem bag den halvåbne badeværelsesdør. Hun forbereder hver en bevægelse for hurtigt at kunne komme derfra, og lytter til de tunge åndedrag bag sig, mens hun selv trækker vejret let og overfladisk. Hun forsøger at få overblik over situationen og jage den bølge af angst, som vrider sig rundt i hendes mave væk. Så sætter hun i gang og tager en dyb indånding, inden hun strækker sig efter trusserne og trækker dem på i samme bevægelse. Forsigtigt, for at madrassen ikke skal bevæge sig, rejser hun sig op og mærker værelset snurre en omgang. Venter, trækker vejret, sætter sig ned på huk og samler BH'en og strømpebukserne op med den ene hånd, snupper kjolen og jakken med den anden. Med et voksende ubehag fortsætter hun ud på badeværelset og trækker stille døren i bag sig. Tøver et halvt sekund og drejer sig låsen om. Hun fortryder i samme øjeblik, hun hører det lille klik fra rilen og lægger øret mod døren. Men alle eventuelle lyde fra den anden side drukner i støjen fra hendes bankende hjerte og blodet, der suser i hovedet. Så vender hun sig om. Blikket, der møder hende i spejlet over håndvasken, er tomt og underligt fremmed. Med selvforagt studerer hun sine rødglødende kinder og mascaraen, der er løbet og ligger i mørke rande under øjnene. Det brune hår hænger løst langs den ene side af ansigtet, mens resten af håret stadig sidder i hestehalen i nakken. Det lange pandehår klistrer til panden. Hun betragter opgivende ødelæggelsen og hvisker med tør mund: "Din forbandede idiot." Det vender sig i hendes mave, og hun når akkurat at bøje sig over toiletkummen, inden opkastet kommer. Nu vågner han, tænker hun, mens hun hjælpeløst lytter til sin egen hulken og stønnen og venter på den næste kaskade. Hun lukker øjnene for at slippe for at se resterne af den foregående dag i toiletkummen. Venter lidt længere, men maven lader til at være faldet til ro. Hun rejser sig lettet op, drejer på hanen og fylder hænderne, skyller munden og lader vandet køle ansigtet, indser, at det vil få mascaraen til at løbe endnu mere og tænker, at det ikke gør nogen forskel. Der findes ingen lavere nedstigning i dette helvede. Næsten 50 år gammel, og denne gang har hun virkelig nået bunden. Hun føler sig som en på 70. En hurtig flugt er det eneste, hun kan håbe på nu. Tag hjem og lægge sig til at dø i sin egen seng. Men først må hun ud herfra, sætte sig i bilen og køre direkte hjem, uden at tale med nogen, uden at blive set af nogen. Hun aner et svagt glimt af håb, da det går op for hende, at der præcis denne dag på året faktisk er en chance for at gennemføre en ubemærket flugt ud af byen. 7:15 om morgenen dagen efter Østersfesten ligger hele Dunker i dvale. Hun fylder et af tandkrusene med koldt vand og drikker hurtigt, mens hun med den frie hånd hiver elastikken ud af håret og iagttager de lange mørke hår, der følger med. Hun fylder et glas til, trækker kjolen over hovedet, smider BH'en og strømpebukserne ned i håndtasken og skal lige til at lægge hånden på dørhåndtaget, da hun tager sig selv i det. Hun er nødt til at skylle ud. Selv hvis lyden kommer til at vække ham, er hun nødt til det. Hun må ikke efterlade nogen spor. Med sammenknebne øjne og et uroligt ansigtsudtryk lytter hun til lyden af vandet, der strømmer ned i toiletkummen efterfulgt af bruset, da cisternen fyldes igen. Hun venter yderligere nogle sekunder, til kun en svag brusen høres, og hanker op i tasken. Så tager hun en dyb indånding og åbner toiletdøren. Han ligger på ryggen med hovedet vendt mod hende, og i et sekund stivner hun. I modlyset ser det ud, som om han betragter hende. Men så fylder endnu et buldrende snork værelset, og hun bevæger sig hurtigt videre. 6 sekunder senere har hun snuppet sine sko og åbnet døren ud til hotelgangen.
Og der, i åbningen mod friheden, er der noget, som får hende til at vende sig om. Med samme tvingende nødvendighed, som om hun lige var kørt forbi et uheld på motorvejen og egentlig ikke ville kigge, men alligevel bliver nødt til det, lader hun blikket glide hen over manden i sengen. Betragter den slapt åbne mund, hører den svagt gurglende lyd, der akkompagnerer hver udånding. Med en følelse af uvirkelighed betragter Karen sin chef i 3 sekunder, inden hun lukker døren bag sig. To. Døren til værelse 507 smækker med et sug og et svagt klik. Det mørkerøde væg-til-væg-tæppe er blødt under Karens bare fødder, da hun med hastige skridt skynder sig mod elevatoren og trykker på knappen. Pulsen dunker i tændingerne, da hun med pegefingeren som skohorn krænger sine sneakers på. Hun når akkurat at komme i dem, inden det siger pling, og elevatordøren glider op med en svag hvislen. Hun er heldig. Receptionen ser ud til at være tom, da hun med et hurtigt sideblik haster gennem foyeren mod udgangen. Hun bliver ramt af en pludselig uro, da det går op for hende, at hun ikke har nogen egentlig erindring om, hvordan hun er kommet herhen. Gik de virkelig herhen sammen? Hvis idé var det? Rodede minder fra aftenen før flimrer forbi som hurtige filmsekvenser. Havnen med Eirik, Kåre og Marike, den efterfølgende barrunde med flere østers og glas efter glas med vin. Og så et svagt erindringsbillede af Jonas Smed, som dukkede op på en af barerne ud på de små timer. Yderligere sekvenser dukker op, mens hun bevæger sig mod udgangen. Latter, småskænderier, en kort oprørt diskussion, berusede, forsonende omfavnelser og Jonas' ansigt tæt på hendes. Alt for tæt på. Halvvejs ude, inden svingdørene irriterende langsomt sluser hende ud på gaden, rammer den næste forfærdende tanke hende. Hvad nu, hvis nogen så dem, da de tjekkede ind? Uden for hotellet er septemberluften skarp og klar, og hun når at tage en dyb indånding, inden maven vender sig igen. Hun kaster et hurtigt blik langs den øde gade og krydser den småløbende med den ene hånd for munden. Kort efter står hun på den anden side af strandpromenaden og læner sig ud over rækværket, mens bølgen af ubehag langsomt ebber ud. Så et splitsekund af lettelse, inden den erkendelse, hun har undveget, siden hun vågnede for 10 minutter siden, rammer hende for fuld kraft. Det værste ligger endnu foran hende. Hun er nødt til at møde ham igen mandag morgen. Karen lader blikket løbe langs bugten mod havnen i øst. I bådehavnen ses et virvar af vippende master, mens færgekajen en smule længere ude ligger lige så øde hen som på alle andre søndage. Færgen fra Esbjerg kommer ikke før ved 8-tiden i aften. Det er et par år siden, der sidst har været overfarter til Danmark eller England i weekenderne. Hvis man vil forlade de dokkerske øer på en søndag, må man nu om dagen tage flyet fra Ravenby. Gennem morgentogen, som ikke vil forsvinde fra havet, kan hun se det hvide radartårn fra et krydstogtskib, som ligger for anker i den bagerste del af havnen. Hun misser mod horisonten, mens hun mærker efter sine solbriller i inderlommen og bander lavmælt, da hun ikke finder dem på den sædvanlige plads. Hun stryger med håndfladerne over jakkelommerne og konstaterer, at hun enten må have tabt dem i løbet af aftenen eller glemt dem på hotelværelset. Nu bliver hun nødt til at køre mindst den halve vej hjem til Langevig med en lavt stående sol i øjnene, tørstig og utilpas og med dunkende hovedpine. En dobbelt espresso og 2 hovedpinepiller er, hvad hun har brug for ikke at udgøre en umiddelbar trafikfare. Men uden at vende sig om, ved hun, at hverken butikkerne eller nogle af caféerne på den anden side af Strandegarde er åbne. På den her tid, dagen efter Øystre, er hun formentlig den eneste, der er vågen i den tømmermændsramte by, muligvis med undtagelse af nogle enkelte rotter, som er i gang med at gennemsøge de overfyldte skraldespande og bunker af østerskaller. Karen tager nogle dybe indåndinger med lukkede øjne og håndfladerne mod murens grove, kølige sten. Den friske luft føles velgørende, og brisen fejer hendes fugtige hår ind over ansigtet. Hun vender ryggen til solen og kigger ned mod stranden. En flok hættemåger kredser skrigende omkring nogle sjuskede sammenbundne affaldsposer, som ikke har kunnet være i nogle af de midlertidigt opstillede affaldsbeholdere. Et stykke længere væk aner hun konturerne af endnu en affaldssæk. Så ser hun, at det er en mand, som har lagt sig til at sove. Han ligger direkte på sandet og har trukket frakken op over sig. Ved siden af ham står en indkøbsvogn, som højst sandsynligt er stjålet fra Kvik eller Tema og nu er fyldt med tomme flasker og dåser.
Han ligner en af de misbrugere, der plejer at holde til op ved galleriet bag Salutorget. Formentlig kommer han til at have det ligesom hende, når han vågner. Tørstig, svedig og med tømmermændenes angst som en tung rygsæk over skuldrene. På den anden side, tænker hun, lader han til, i modsætning til mig, at have tilbragt natten i uskyldig ensomhed. Langt borte lyder drønet fra en knallerts halvhjertede forsøg på at trænge igennem den ensformige brusen fra havets brændinger. Skummende bølger slår op mod molen, som uforfærdet strækker sig direkte ud i havet, og i bugten ligger en hærget sejlbåd fortøjet ved en af de 6 fortøjningspæle. Hun spørger distræt sig selv, hvor lang tid der må gå, før havnepolitiet kommer ud og jager den væk. Sandsynligvis ser de igennem fingre med det, i det mindste indtil i eftermiddag. Ikke engang de normalt så nidkære fyre orker vel at piske jagtinstinktet op før frokost på en dag som denne. Den yderste del af molen er stadig indhyllet i morgendis, og fyret længst ude på den kilometerlange bølgebryder er endnu uskarpt i konturerne. Der må have været tyk tåge i nat, tænker hun, og husker, at brølene fra tågehornene var usædvanligt vedholdende. Og så et nyt erindringsbillede. Jonas, som irriteret rejser sig for at lukke vinduet, inden han vender tilbage til sengen. Hun tvinger hurtigt billedet væk, slipper rækværket og begynder med hastige skridt at gå mod parkeringspladsen ved Redehusgarde. Bilen holder lydigt parkeret 3 karreer væk, præcis hvor hun efterlod den et halvt døgn tidligere. I samme øjeblik hun ser sin mørkegrønne Ford Ranger på den øde parkeringsplads uden for rådhuset, slapper hun af. Om knap en time ligger hun i sin egen seng, i sit eget hus, bag nedrullede persienner og lader søvnen skænke sig nogle timers pause fra de plagende selvbebrejdelser. I det samme går det op for hende, at bilnøglerne er væk. Hvordan går det så her? Stemmen bag hende er myndig og en smule nedladende. Karen standser midt i en bevægelse, med den ene hånd i håndtasken og den anden lænet mod kølerhjelmen. Hun har sat sig på huk ved siden af bilen og har uden held brugt nogle panikslagne minutter på at lede efter nøglerne. Hun har tjekket alle lommer og rum, famlet langs bunden og er så med stigende uro gået i gang med metodisk at fjerne hver enkelt genstand fra tasken. Nu banner hun lydløst mellem sammenbitte kæber. Hvad fanden laver politiet ude på den her tid? Hvorfor helvede sløser de med mandetimer og skattekroner på at patruljere på gader og stræder, når hele byen sover endnu? Med et tungt suk rejser hun sig op på sine stive ben. Så vender hun sig modvilligt om og forsøger at fremtvinge et afslappet smil. Det bliver til en stiv grimasse. Et udtryk af forskrækkelse efterfulgt af mistro glider over de 2 politibetjentes ansigter, da de ser hendes udtværede make-up og det sammenfiltrede hår. Undskyld, siger den ældste af de 2 betjente og tager et usikkert skridt bagud. Hans blik flakker hjælpeløst mellem de sodagtige rester af make-up i hendes ligeblege ansigt og alle de ting, hun har lagt ud på vejen. Hans noget yngre kvindelige kollega har kun kastet et hurtigt blik på Karen og studerer nu med tydelig nysgerrighed de ting, der ligger på asfalten. Et eksemplar af gårsdagens morgenavis, en mobiltelefon, en halv pakke cigaretter, noget der ligner et par sorte strømpebukser, en mobiloplader, et halvspist æble med bidemærker i det mørke frugtkød, en BH og en pakke kondomer. Karen fremtvinger endnu et stift smil og mærker, hvordan det strammer i ansigtet. Så laver hun en vag bevægelse mod rodet på vejen. Jeg kan ikke finde bilnøglerne, siger hun på indåndingen i et forsøg på at forhindre sin ånde i at ramme de 2 betjente. Jeg har fået en ny håndtaske, tilføjer hun. Har de overnattet ude, frue? Den kvindelige betjent har sat sig på huk, og nu ser hun op med et lille smil, som får at signalere en fælles forståelse. Karen mærker irritationen stige. Hvad fanden ved den her ulideligt veltrænede lille gimpe med sin vippende hestehale om at overnatte ude? Og hvad så? Svarer hun med iskold stemme. Hun giver betjenten blikket. Det gennemtrængende blå blik med den gule ring rundt om pupillen, som hun ved kan skræmme folk til tavshed. Hun ser den unge kvinde direkte i øjnene, tvinger hende til at se væk og fortryder i samme øjeblik, hun vinder kampen. Hvad har hun gang i? Det bliver jo altid lidt sent efter Østre, så jeg har overnattet hos en god ven, tilføjer hun i et forsøg på at gøre det godt igen. Men nu må jeg nok hellere lede videre. Karen laver en sigende bevægelse mod sin håndtaske og rodet, som stadig lader til at påkalde sig den kvindelige betjents opmærksomhed. Så ser hun en handskeklædt hånd, der rækker frem og løfter de sammenkrøllede strømpebukser op fra vejen og ryster dem let.
Det klirrer, da den flade nøgle rammer fortovets stenbelægning. 2 sekunder senere lyder det velkendte bip fra en bildør, der bliver låst op. Værsgo, chef, siger politiassistent Sara Ingulsen, som nu har rejst sig op og holder bilnøglerne frem med et skævt smil. Uden at være i stand til at svare, tager Karen imod nøglerne og betragter de 2 betjente, som begge træder et skridt bagud og gør honør. Politiassistent Bjørn Lange har endda genvundet taleevnen. Kør nu forsigtigt, inspektør Eiken. 4. Motorvejen fra Dunker mod Langevik strækker sig 6 km langs Hejmøs sydøstlige kyst, skærer tværs over den smalle halvø Skagernæs og fortsætter så yderligere 1,5 kilometer i nordøstlig retning. Karen mærker sveden løbe ned ad ryggen, samtidig med at den kolde luft fra airconditioningen får hende til at ryste af kulde. Hænderne holder hårdt om rattet, og hun skeler med jævne mellemrum til speedometeret. Ganske vist tvivler hun på, at trafikafdelingen har folk ude på hastighedskontrol en morgen som denne, men bare tanken om at blive stoppet af kollegaerne og endda at være nødt til at puste, er nærmest lige så tillokkende som endnu en nat med Jonas Smed. Og ville formentlig være lige så ødelæggende for min karriere, tænker hun. Trods den stadig alt for generøse lovgivning, et resultat af pragmatiske politikere, som har mere at tabe end at vinde ved en lovændring, overstiger hendes promille med al sandsynlighed det tilladte niveau. Den erkendelse får en isnende kulde til at sprede sig i hendes mave, så den knurrer sig sammen, og hun sænker farten yderligere. Ikke det. Aldrig det. Trafikken er sparsom. Enkelte biler kører forbi hende med flere minutters mellemrum. Karen løsner grebet om rattet og ryster lidt på skuldrene. Senere, når hun har sovet i nogle timer, vil hun gennemgå hver detalje fra i går aftes, bearbejde alt, hvad der skete, vride og vende hvert et øjeblik, stille sig selv til ansvar og idømme sig anger og afholdenhed. Ikke en dråbe alkohol de næste mange uger, ingen cigaretter nogensinde mere, daglige joggingture, styrketræning og sund mad. Først selvransagelse og derefter dom. Hun har prøvet det før. Arven fra slægten på Norø er indprentet i hende. Ikke tilstrækkeligt dybt til, at hun lader være med at synde, men alligevel nok til, at de mest upassende af hendes egne handlinger fylder hende med angst. Ikke af skræk for Guds vrede og udelukkelse fra himmeriget, snarere for den pris, hun kommer til at betale allerede i dette liv. Den her gang kommer hendes chef på Dokkerlands Rigspolitis kriminalafdeling til at gøre helvede hit for hende. Spydigheder, hån, antydninger. Men lige så umuligt det bliver at fortsætte med at arbejde det samme sted, lige så lidt kan hun se en løsning. Et par ugers ferie får næppe problemet til at forsvinde, og hvad skal hun så gøre bagefter? Sige op på Lykke og Fromme? Skifte branche i hendes alder? Alt virker lige udelukket, og hun skubber tankerne om fremtiden væk, men hun kan ikke værge sig mod stadigt flere erindringsbilleder fra gårsdagen, som begynder at dukke op. Den sidste lørdag i september. Hun mødtes med Marike, Kåre og Eirik til en øl på The Rover, inden det traditionsrige østerspiseri gik i gang. Marike havde været i dårlig humør efter en mislykket brænding, som havde ødelagt 2 ugers arbejde i atelieret. Noget var gået galt med den nye glasering, som hun ellers havde haft så store forventninger til. Desuden havde Marike Estrup østers, hvilket hun gjorde opmærksom på med en usædvanlig stærk dansk accent. Med tiden havde de vænnet sig til hendes halsbrækkende blanding af dokkersk og dansk, og konstateret, at graden af accent fungerede som en slags geigertæller for Marikes humør. I går havde tælleren gjort enorme udslag, og det var næsten umuligt at forstå hendes nordjyske væsen. Kåre og Eirik havde derimod været i strålende festhumør. 2 dage i forvejen var deres bud på et hus i Tingvalla gået igennem, og de havde viet fredag aften til at bekymre sig om låneaftaler, skænderier om indretning og derefter forsoningssex. De havde tilbragt hele lørdagen i sengen, hvor de i en boble af fremtidstro planlagde flytningen, den efterfølgende indflytningsfest og deres fremtidige fælles alderdom. Selv havde Karen haft en produktiv lørdag, som begyndte, da hun kørte til byggemarkedet i Rakne. Tilfreds med sig selv, efter at have tætnet 7 vinduer, skiftede hængsler på døren til redskabsskuret, og desuden talte i telefon med sin mor i næsten en halv time, uden at hæve stemmen en eneste gang, betragtede hun sine solbrændte venner i poppens bløde halvmørke.
Hendes egen blege hudfarve fik hende til at se træt, næsten syg ud, hvilket Cora var så venlig at påpege. Jo, men nu er det min tur, svarede hun. Jeg tager formentlig afsted på mandag eller senest på tirsdag. Hun havde kun holdt et par fridage i begyndelsen af juni. Resten af sommeren havde hun arbejdet. Færdiggjort en efterforskning på egen hånd, mens kollegaerne holdt ferie, skrevet de sidste rapporter, ryddet op og holdt skansen med hjælp fra nogle kortvarigt indlånte betjente fra de ydre distrikter. Da hun forsigtigt var blevet spurgt, om hun kunne tænke sig at udskyde sin ferie til efteråret, havde hun ikke på nogen måde afsløret, at det passede hende perfekt. Uden indvendinger arbejdede hun hele sommeren og skaffede sig på den måde de tiltrængte martyrpoint, som hun skulle bruge i den forestående kamp om jule- og nytårsferier. Behageligt tilbagelænet i en af lænestolene på The Rover, proklamerede hun over for sine venner, at der nu lå 3 ferieuger foran hende, som hun for størstedelens vedkommende havde tænkt sig at tilbringe i det nordøstlige Frankrig, mens mørket og kulden sænkede sig over de Dokkerske øer. Der, på gården i Alsace, hvor et par ynkelige procent af jorden tilhørte hende, skulle hun sidde sammen med Philippe, Agnès og de andre, diskutere årets vinhøst og sammenligne med tidligere årgange og deres udvikling. Men først skulle hun fejre Oystra. Som altid indledtes den årlige Østersfest i havnen, hvor folk fra dunker og turister trængtes om bordene. Østerserne havde endnu ikke et sig helt mætte, men den første lørdag efter efterårsjævndøgn var begyndelsen til en lang sæson, og det skulle i den grad fejres. Fade fyldt med østers svandt ind og blev fyldt op i rask tempo, mens penge skiftede hænder, og nye tønder med porter og porsekrydrede hejmødrik blev rullet frem under højlydt stønnen og pusten fra svedige bryggeriarbejdere. Maltbrød og smør var det eneste traditionelle tilbehør, men nok så vigtigt for, at folk ikke skulle bukke under for sult og fuldskab. Derfor blev det serveret gratis denne aften, mens sponsorreklamer fyldte hver en ledig overflade. Alt havde med andre ord været, som det plejede at være. Hvor løssluppen og hjertelig stemningen end er, kræver Oystra traditionelt sine ofre i form af fuldskab, slagsmål og en og anden madforgiftning. Hvad der derimod ikke hører til traditionerne, er den streetfood og billige vin, som nu om dage serveres i papkrus, hvilket hvert år bliver påpeget i oprørte læserbreve underskrevet værn om vor dokkerske kulturarv og skuffet 72-årige. Også på underholdningssiden er udviklingen ifølge nogen gået fremad og tilbage ifølge andre. De folkemusikgrupper, der stod for den eneste underholdning for så sent som 20 år siden, må nu konkurrere med lokale og hyrede rockbands, uudholdelige talentkonkurrencer, larmen fra midlertidigt opsatte forlystelser og gennemtrængende børneråb. Allerede inden de forlod havnen i går, havde Cora og Eirik spist sig igennem omkring 12 østers hver, og Karen mindst halvt så mange. Marike havde med afsmag betragtet deres tilbagelænede hoveder og grådigt åbne munde. Mollusker er ikke menneskeføde. Man kan blive frygtelig syg af dem, sagde hun med munden fuld af pulled pork, hvilket kun understregede hendes egen tilsvarende grådighed. Det er det her skidt, man bliver syg af, ikke østerserne, konstaterede Cora ubekymret, mens han hældte den sidste slurk hejmødrik i sig, smed plastikbæret i en skraldespand og gjorde et halvhjertet forsøg på at kvæle en bøvs. Føj for satan, sagde han og skar ansigt. Nu skal jeg fandme have noget godt at drikke. Og de havde fortsat aften med den traditionsrige barrunde, hvor glas efter glas med hvidvin fik selskab af endnu flere østers. For sammenligningens skyld serverede nogle af barerne ud mod strandpromenaden franske vine ved siden af de hjemlige, og den dokkerske skik foreskrev nationalistiske, men godmodige bueråb ved hver bestilling af de udenlandske konkurrenter. Og det var netop, da Karen på den 3. bar, Café Nova, bestilte et glas Chablis og 2 Bellon-østers, at hun mærkede et varmt åndedrag og hørte en mørk stemme mod øret. Kriminalinspektør Eiken, propper du virkelig hvad som helst i munden? Langsomt vendte hun sig mod chefen for kriminalafdelingen og smilede. Nej, smed, så heldig er du ikke. Men 1,5 time senere befandt de sig på et dobbeltværelse på Strand Hotel. Hvad der egentlig skete på hotellet, nærmer hun sig nu i tankerne på samme måde, som når man løfter en sten og med afsky betragter det, der kravler under den. Hun misser mod solen og den blanke kørebane. Alkoholen spillede selvfølgelig ind, tænker hun i et forsøg på at forstå det, der skete. Og den alment løsslupne stemning.
Det var trods alt ikke første gang, hverken for hende selv eller for andre, at oysterfejringen førte til pinlige seksuelle fejltagelser med anger eller i værste fald skilsmisse til følge. Alligevel kan hun ikke huske, at nogen tidligere bommert har fået hende til at føle sig så fuld af fortrydelse, som den hun oplever lige nu. Karen skæver ud over havet, mens vejen svinger nordpå i en blød kurve. Tågen er lettet nu. Solen er allerede nået halvvejs op på himlen, og det glitrer i den krappe sø. Nogle havmåger svæver på vinden og ser ud til doven, der nøjes med at fordøje maden under stilfærdig småsnakken, i stedet for at spejde efter flere fisk. For at fortsætte med at lytte til denne lydbog gratis, klik på linket i beskrivelsen